Sidder det godt? Hej og velkommen til Røgvenderrapporten. Vi er på SKS, som er i påsken, og derfor har jeg et par harører og en flettekurv, så jeg kan komme ud og samle nogle påskeæg, som Magnus har gemt til mig. Så jeg bliver en omvendt påskehar, en der finder æg. Hvad starter jeg med, Magnus? Det er et rigtig flot gækkebrev. Et gækkebrev? Wow. Gæk, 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 mit navn står med blik. Find et æg i fællestelt. Det er derovre. Der skal vi hen. Det er meget flot gækkebrev, Magnus. Har du helt selv lavet det? Jeg føler mig lidt dum. Nu er vi på Gammelsletten. Og Gammelsletten er der, hvor der er lounge på SKS, og der er underholdning. Og godik i anledning af kursus. Det er hyggeligt. Det gør det i fællesteltet. Så er det godt, at al røgen er væk. Der har lige været beredskabsøvelse her. Nu kigger vi lige om i teknik. Det kan være, at de har fået det. Det har de ikke. Der er ikke så meget af. Det er godt nok. Har I set et påskeæg? Påskeæg? Ja. Okay. Nå. Så skal vi bagom SKS-scenen. Der er en spejlkugle her, Magnus. Der er flere tomme kasser. Der er lidt headset. Under scenen. Jeg ser det. Jeg tror, jeg ser det. Ja. Tada. Og der er meget i. Og der er mange påskeæg i. Hvad sker der? Der er en ny papir. Der er en lap papir med en masse tal på. Jeg har faktisk taget Magnus har sådan en bog, der hedder Magnus' kedelige bog om blade. Har du taget min bog? Jeg har taget din bog, Magnus. Nå, jeg tror, at jeg har måske en idé om, hvad det er, det går ud på det her. Det ligner noget, der kunne være en sms-kode. Der er sådan en gammeldags telefon-tastatur. Til sådan her så det ud, før man fik smartphone, så skærmen fyldte hele telefonen. Okay, skal vi se, om vi kan kode den hurtigt. 555, det må være 3 tryk på 5, så det er L. Så L, A, N, L, E, J, R, landslejr, D, E, landslejr, billede, V, A, E, nå, det må være som E, B, N, E, R, væbner, landslejr, billede, væbner, T, U, E, N, væbnerstuerne, landslejr, billede, ved væbnerstuen må det være. Er det rigtigt? Vi kigger. Skal jeg tage koden med, så kan jeg lige, hvis alt går galt. Bjælde klang, julen var helt til påske. Er det ikke det, man siger? Kan vi komme? Vi går her. Vi skal huske at kigge, hvor man går her, så falder man også. Kommer man på SOS? Det gider vi ikke. Jeg mener, det er op på bagsiden af gymnastiksalen, så vidt jeg er orienteret. Ikke et sted, jeg har været sådan indenfor nogensinde før, faktisk. Nu kommer Jack. Hej, hej, Jack. Det her, Magnus, der har engang været en kæmpe swimmingpool. Ja. Nu er den ikke længere. Jeg har engang sovet nede i den. Åh, det lyder koldt. Altså, mens der ikke var vand. Landslejrbilledet. Det kan vi se i en video, hvor Alberte hun fortæller om T-Flex og om landslejr. Idion. Jeg har lige spottet posten. Gækkebrevet. Der står prik, prik, prik. Der lugter lidt af slik. Det bløde er et område, der er blødt. Der er prik, prik, prik. Tænkpause. Blødt? Spørgsmålstegn. Så skal man sige sådan. Så skal vi det bløde. Det er derinde, hvor alle instruktørerne bor og forbereder program til deres deltagere. Nu griner de altså, Magnus, fordi vi har hareører på. Hej! Hej! Har I set et påskeæg igen? Nej! Giver du et hop? Hold så op, Magnus. Skal vi se det der?
tror, jeg har fundet din buske her. Det er mere sygt end mig. Prøv at spørge ham. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Nå! Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Noget med slik. Hey, det er her, Magnus. Har du hørt om en vintersovepose? Det er medarbejdertutten. Wow, der er mange i her. Der var en kode i. Skal vi lige gå udenfor det her? Jeg har fundet sådan en blok, hvor vi skal have Magnus' bog om blade med. Og en kuglepind. Hvad var der i kodekøkken? Der var den her, som er en frimurkode. Nå, men det her går ud på, at man laver sådan nogle felter. Sådan nogle kryds og bolle nogen, og skriver bogstaverne i. Og så hedder det 0 prikker. 1 prik, 2 prik, ligesom her. Der er 2 prikker, altså det her felt, og der er 1 prik, så det er det her felt. Så skal man bare afkode, hvilket felt det ligesom omgrænser af bogstaver. N. E. Er det wild guess at tage gækkebrev, eller hvad? K. Prik, prik, prik. Dit næste gækkebrev findes ved Godik. Fedt mand, så skal vi til Godik. Der har vi det lige gået forbi. Til gavnstætten! Igen! Det er meget fint, at der lige kom en gorilla-tyr-dinosaur og lige tog al opmærksomheden fra mine påskeharører. Det synes jeg godt om. Nu er jeg fri for at blive gjort helt så meget til grin foran alle de andre instruktører. Men nu er de fælder af, Magnus. Ja, vi starter med at kigge rundt om. Du har gemt den nede i morgen, og så slutter videoen her. Det er simpelthen ked at sige. Hey! Kuk, kuk, kuk. Æg. Og så er det jo, om man læser den her vej, eller om man læser den der vej. Så enten æg en stup ved, eller æg en stup, om man... Det er, hvad man er mest til, tror jeg. Jeg tror, jeg er til en stup ved. Æg en stup ved. Men så skal vi finde en stup. Hvor mange stup? Har du talt på, hvor mange stup der er på sletten? Er det en stor stup? Det tror jeg. Der kigger vi. Den... Jeg ved ikke, om den er famøs. Den famøse DNS-stup, hvor alle får taget gruppebilleder. Jeg spotter... Jeg kan faktisk herfra se en hvid prik oppe i stuppen. Jeg tror, det er en påskeæg. Hej! Jeg er på påskeægsjagt, som Magnus har lavet. Hvad laver I? Vi laver mad. Wow, er det jer, der er SKS-mester? Ja. Ja. Det er Magnus, der har gemt påskeæg til mig. Må vi sige, vi finder et dem, så godt, fordi der er en ikke lige heroppe. Jamen, ja, det er der, skal jeg op nu. Nå. Nej. Nej! Nej! Det går i stykker! Nej! Der er mega mange slik ind i. Nej, der er en æbleskrog i, Magnus! Jeg har ikke lagt det der i. Der er et påskeæg. Der skulle være ni. Vil du se lidt, hvad der står? Ja, hvad står der? Åh nej. Hvor er så kode? Kan I lyst til? Er vi blevet hijacket? Vil I bare skille? Åbenbart. Det er outsourcing. Jeg har en... Ja, jeg har en blok. Jeg har også en kuglepind. Okay, jeg læser på stor. Yippie! Ja. Jamen altså, der er mange ting, vi ved. Jeg siger yippie! K! Jeg skal sikkert stå yippie kai yay! Jeg har natur i hår. Yippie kai yay! Og så må man ikke sige det næste ord, der kommer. Partner, er det er? Ja. Der skal gerne være mere end det. Nej. Yippie kai. Man kan ikke tyde den her kode. Yippie kai yay partner. Ja, det er ikke omkring det lille hus på fejl. Det er jo den der vej. Ja, det der er noget af, burde det være. Så skal du hoppe den ned, er det ikke sådan påskeharen? Ja, det er påskeharen, der hopper jo. Det skal jeg bare ikke. Jo, du skal hoppe den. Du skal hoppe hele vejen ned. Okay. Og så hoppe, og så hoppe. Hele turen. Hej, hej. Hej. God tur. Hej. Har du været helt dernede, Agnes? Jeg tror, vi skal på prærien. Er det på det lille hus på prærien? Åh, jeg ser det.
står der gok, gok, gok. Det må være nok. Slut vor jagtens start. Vi ses snart. Vi startede på DNS, så. Hele vejen hernede for at finde ud af, at vi skulle tilbage igen. Det var godt nok dejligt, var. Hvad er det under? Har du lagt det under, Magnus? Næ. Vi startede lige her. Det er i kassen til gruppe 2. Næ. Der var det! Der var det! Der var det! Jeg ser det! Jeg ser det! Under pallen. Der er et røvelder på den klisterværke på. What? Sindssygt. Det er stort. Stort påskæg. Der er et kinderæg i. Ja, et stort påskæg, et stort påskæg. Vi går lige med det her og finder klistermærker til resten af SKS-mesterholdet. What? Mange tak. Åh, der er wow. Nu føler jeg bare, nu er jeg den ægte påske her, Magnus. Yay! Hey mand, tak for hjælpen. Selv tak, tror jeg. Og det var det for den her påske special fra SKS. Husk at like og subscribe. Husk at like og subscribe og tryk på klokken, så I får en notifikation, når vi lægger en ny video op. Og hvis du har været på enten et senior væbnerkursus eller et senior kursus, om det så er SKS eller VORK, så skriv gerne i kommentaren, hvad din bedste oplevelse på kursus er. Så er der ikke andet tilbage at sige, at vi ses. Så hej hej!